På den måde så var jeg relativt forberedt og relativt kendt med termerne herude, da jeg startede, og skulle ikke, selvfølgelig skulle der være noget oplæring, men det var meget begrænset. Sweco beskæftiger sig med byggeri generelt, og vi beskæftiger os med ingeniørrådgivning inden for byggeri. Også selve styringen af hele byggeprocessen. Jamen, ved UCN-kandidater er der flere fordele. En af fordelene er, at de har en bred uddannelse, så vi kan egentlig placere dem mange steder i organisationen. Jeg hedder Mads Esbjørn. Det primære, jeg sidder med, det er nok bygherrerådgivning. Der sidder vi og skal rådgive selve bygherren omkring, hvilke løsninger, der skal udføres på et givet projekt. Mit indtryk er, at man gør et stykke arbejde ved UCN for at sørge for, at de studerende har et kendskab til praksis. Det har betydet ret meget, vil jeg sige. Altså det der med, at det er relativt praksisorienteret. Og det her betyder ekstremt meget, at vi ligesom kan gå fra noget, vi lærer på skolen, og så tage det faktisk direkte ud til selve Sweco. De to, vi har ansat, de har forskellige roller, selvom de kommer fra UCN begge to. Og det er fordi, de har forskellige baggrunde. En har en lidt mere praktisk baggrund, der gør, at han kan komme tættere på selve udførelsesfaserne, mens den anden han har en mere teoretisk baggrund, hvilket gør, at han er startet ud med at sidde og tegne Revit.